hedder Tristan. Jeg går i 2. Y på Aarhus Gymnasium. Og jeg har så valgt det her billede, der hedder Den syge af Ella Ring. Farverne i det her billede er hovedsageligt meget mørke og meget afdæmpet, meget grå, meget triste. Der er meget sort her i forgrunden, og så i baggrunden er det meget gråt. Samtidig er der også mange farver, der står i kontrast til det her sorte, der er meget hvidt her. Og så endnu vigtigere end det, er der ligesom til kontrast til det her sorte, som der er meget mørkt, er der også rigtig meget lys i billedet. På grund af det her åbne vindue. Og der er også rigtig meget lys i den her gamle kvindes ansigt. Farven er jo på den her måde, fordi at det er det her fattige husmandssted nok. Så det er jo det, de har råd til. Det ville være meget urealistisk, hvis det var rigtig overdådige farver. Jeg har valgt det her billede, fordi jeg synes, at det arbejder med nogle rigtig universelle temaer. Altså selvfølgelig var det jo de her fattige husmandsfolk, der er jo ikke nogen, der findes mere i dagens Danmark, fordi at nu fungerer landbruget anderledes. Og det er også det, jeg arbejder med, at de her er gamle. Den her bondekultur, de havde før, er ved at dø ud. Og derfor er det de her gamle mennesker, der er den sidste del af den her generation. Så derfor arbejder den ligesom med de her afsluttede kapitler, som der var dengang. De her afsluttede kapitler i historien, og de her, men også mere universelle afsluttede kapitler, altså afsluttede kapitler af livet, fordi at det er de her gamle mennesker, og en af dem er til og med syg. På grund af det her, så synes jeg også, at billedet arbejder med en form for fornyelse. Det er ikke bare dunkelt, det er ikke kun, at den her verden er ved at gå i tu. Der er også noget nyt, og man ved ikke, hvad det her nye er. Men der er noget. Når jeg ser det her billede, så føler jeg ligesom ikke lige så meget tristhed, som man jeg skulle tro. Jeg føler sådan jeg får en meget fredfyldt sindstemning af det her billede. Man lægger mest mærke til hende her, den gamle dame, som der virker rigtig fredfyldt. Og den stemning, som hun har, den synes jeg ligesom smitter af på dem, der ser det. Og så har det så også på en eller anden måde en eller anden følelse af håb i billedet.